jeg er på kanten af noget stort. Af en opdagelse, som vi ryste verdenhistoriekreds. Vi er på kanten af vores forhold, og det vil også ryste din grundvold. Det står en dag til. Jeg lover en dag. Hvem er det? Det er Mathias. Mathias, hvad sker der? Jeg aner det fandme med ikke. Hvad er der sket? Det var den der zombie oppe i værelset. Det fik mig sgu. Jeg skal ud af den kælder nu, det kan vi. Vi skal ud af kælderen op i tårnet. Nej, vi bruger ikke et sekund på Ulla. Nu skal vi ud af den her kælder, og så skal vi, jeg ved ikke, vi tager en tømmerflod over helvede til. Jeg er skide ligeglad. Skal bare ikke være her mere. Så må I kraftedeme mig op på den person. Jeg skal bare gå af. Mathias, hvad fanden har du gjort, din Janne? Skal vi kraftedeme bare ud herfra? Du bliver den fucking næste.